Driller den. Driller den. Driller den, Ossi. Driller den. Ossi, hvor er bolden? Den er svær at tykke i. Det er måske godt nok. Hvad? Var den god? Er den sjov nok at lege med? Hvad? Jeg har bare tænkt på, at det er Mads. Okay, så skal bedst ikke se den, skal han?